Denne fantastiske film omhandler bukke i verdensklasse. Erik nedlægger sin drømmebuk i Ungarn på ca. 220 cc. Derudover er der en buk på 201 cc fra England, og ikke mindst Jonas Nyqvist fra Sverige, der beretter om sin buk på hele 227 cc. Desuden bliver der nedlagt flere guldmedaljer i denne spændende film. Vi følger flere jægere i jagten på drømmebukken. Jonas Nyqvist fortæller om sit livs jagt på sin buk på 227 cc. Erik Pedersen nedlægger sin drømmebuk i Ungarn på ca. 220 cc, og fra England fortælles der om bukken på 201 cc. Derudover jages og nedlægges flere guldmedaljer i denne fantastiske film. Den får enhver bukkejæger til at drømme og få bukkefeber.